hvis vi skal komme vold og trusler til livs, så tror jeg, det er vigtigt, at vi sætter ind på to områder. Jeg tror, politikerne, de skal holde sig fra og koncentrere sig om de konkrete løsninger ude på arbejdspladserne, men de skal måske begynde at reflektere noget over, hvad er baggrunden for stigningen i det her, og så også forholde sig til det. Hvis vi skal gøre noget i forhold til medlemmerne konkret i den konkrete situation, så er det vigtigt, at vi gør det ude på den enkelte arbejdsplads, og at vi gør det i et samarbejde mellem ledelse og medarbejdere, hvor man går ind og ser på, jamen, gør vi nok i forhold til at forebygge, gør vi nok, hvordan håndterer vi det, hvis en situation opstår, og hvad gør vi i kølvandet på det. Og jeg tror, det er meget vigtigt, det er ude på arbejdspladsen, og det er i et samarbejde mellem ledelse og medarbejdere. Og så skal vi holde den balance, at vi ikke laver offentlige bygninger til egentlige fæstninger, fordi det dels skal bidrage til at optrappe en konflikt, og samtidig kan give en falsk tryghed, fordi vi ved, det så vi eksemplet i Holstebro for nogle år tilbage, hvor der var en sagsbehandler, der blev slået ihjel. Det skete ude på parkeringspladsen og ikke inde i bygningen. Så der er en balance der, vi også skal holde, men jeg tror, det er vigtigt, at det sker i et samarbejde mellem ledelse og medarbejdere.